Svendborg ligger på Fyn i Danmark. Denne bibliotekaren har gitt ut første bok i det som skal bli Traja-trilogien. Jeg spør ham, hva fantasy? Jamen, fantasy jo en genre, hvor der sker noget fantastisk. Der sker noget magisk på en eller anden måde. Og man kan sige, at Ringenes Herre jo det helt store startskud. Så den må fremhæves som hovedværket. Det fantastiske element er med til at skabe en symbolfortælling. Og det er derfor, man kan sige, der er mange, der synes, det er lidt af noget for børn, det her. Det er noget, som for børn og barnlige sjæle, de kan læse den her slags. Men i virkeligheden, så er der typisk nogle lag, som man kan dykke ned i, og som stikker et niveau dybere, hvis man giver sig tid til det. Her på Det er i virkeligheden meget klassisk, næsten en lille smule rollespilsagtigt som udgangspunkt. Der er en troldmand, og der er en tempelpræst, og så er der en kriger, som er ridder. Det er sådan nogle, man typisk også kunne finde i et rollespil, de her 3 personer her. I et rollespil har man en spilleder, som forbereder fortællingen, bestemmer hvem som er med, og hvad slags verden og type magi det er snak om. Men karakterernes egne valg, det bestemmer hver enkelt spiller. Dermed blir utviklingen av historien et samarbeid. Asbjørn pleide å være spilleder, men om Traja har han diktet helt alene. Traja både navnet på verdenen, som man ser det på kortet, og det er også en planet. Planeten som sådan og universet det har det der meget klassiske middelalderlige look, som man ser i mange fantasy, som Tolkien jo også bruger, og som er meget almindeligt at bruge. Men samtidig så har så det teknologiske element, som ligesom differentierer det og ændrer det. Men det er ikke teknologi, som når vi snakker CD-afspiller osv. Det er magien, der har skabt de teknologiske elementer. Og så er der jo en masse, der er jo de her magiske væsener, der er de her fantastiske væsener. Det er et univers, hvor man kan møde mange forskellige slags mennesker. Der er for eksempel aridanerne, som lever i ørkenen. De har sådan nogle flyvende luftskibe. Kurantorerne, som lever i bjergene. De bruger ulvene til at ride på. Det skal være en rejse at være sted. Man skal opleve nogle fremmede folkeslag. Man skal se, hvor fantastisk ting magien kan bruges til. Og man skal få en fornemmelse af, at der er en hverdag, hvor mesteren han har nogle fine gæster på besøg. Og der er så nogle højtider, og der er også en hel mytologi, som ligger bagved, hvor guderne de har en oprindelse, og den oprindelse har en indflydelse på folks hverdag. Så det her spil mellem gudernes verden og planeten Traja, hvor menneskene lever, den er vigtig. Det er en vigtig del af fortællingen. Jeg kan med og har læst historie og religion, og har også beskæftiget mig en del med de græske fortællinger, Iliaden, Odysseen og Homer. Og der er jo i virkeligheden rigtig meget mytestof i det her. Myterne trækker på noget symbolik, som er meget grundlæggende hos mennesker. Og uden at det skal blive sådan en lang udredning, så er den symbolik noget, som vi genkender rigtig hurtigt i vores hverdag. Vi ser ting. Altså, der er rigtig mange mennesker, som tror på det overnaturlige i en eller anden form. Og myten er, at kan man sige, det er den fortælling. Oprindeligt er det jo en religiøs fortælling. Det er det jo ikke nødvendigvis her, men etikken er der stadigvæk. Og etikken stiller spørgsmål om moral, og dermed om valg. De unge mændene rejser ikke frivillig. De er egentlig på flugt fra fiender, som vil dem til livs. Fordi tempelpræsten er utvalgt av sin gud. Hvis vi går videre med denne tempelpræsten, hvad slags religion? Jamen, hans gud er en skæbnegud. Og de her guder, som er med i universet, de har et aspekt, som folk tilbeder på den ene eller på den anden måde. Skæbneguden er jo en oplagt en, kan man sige, at bede til, fordi han griber ind i folks hverdag, og han griber ind i deres skæbner, og en, man kan bede til om held og lykke, og som man jo også gør det i mange kulturer, faktisk.
meget centralt for bogen, det her med skæbne, og det bliver noget, som bliver foldet mere ud i de næste bøger, fordi de er på en eller anden måde brikker i et spil, de her. Skæbnen har på en eller anden måde tænkt noget med dem. Men jo ældre de bliver, i starten der påtager man sig sådan noget, fordi man er ung, og man vælger ikke, men efterhånden, så bliver de defineret som nogle personer, og det er de måske ikke rigtig tilfreds med, og det vil de måske i virkeligheden slet ikke. Er du et religiøst menneske selv? Ja, det synes jeg er. Jeg bekender mig jo ikke til en religion som sådan, men jeg synes, det religiøse er meget, meget vigtigt. Men føler du, at det findes en guddommelighed, som styrer dig? På samme måde. Ikke på samme måde som personerne. Altså, fordi personerne, der har jeg har lavet et setup, hvor jeg kan eksperimentere. Det er jo ligesom et laboratorieforsøg, hvor jeg kan sige, jamen, her er guden, og her er personen, og hvad sker der så? Sådan er det jo ikke i mit liv, men jeg oplever da indimellem, at jeg kan sætte spørgsmålstegn ved, hvor meget er tilfældighed, og hvor meget sker ud fra en eller anden prædefineret plan. Altså, det handler om fri vilje. Har vi reelt en fri vilje? Og det er, man kan sige, det er jo en meget handlingsbåret historie. Altså, der er nogle kampe, og der sker nogle ting, og der er et fantastisk univers. Men grundessensen i det her, det er jo, det er i virkeligheden individets kamp. Hvis vi skal være meget, hive det meget op, så er det individets kamp mod det guddommelige et eller andet sted. Har jeg en fri vilje, eller er jeg defineret på forhånd til at være en person?